Velkommen til DigiCorpus. Mit navn er Jeppe, jeg er fysioterapeut, og jeg skal vise jer vores løsning, der hedder en performance trainer. Det eneste, den skal bruge, det er strøm, og så opdaterer den sig selv løbende via internettet. Med performance trainer, så kan du få feedback, mens du udfører øvelserne, ligesom hvis der står en personlig træner ved siden af, så du kan klare det helt på egen hånd. Du starter med at vælge en øvelse, så udfører du øvelsen og får feedback imens, og til sidst så får du en opsummering af øvelsen, hvordan det er gået, og hvad du skal fokusere på næste gang, du skal lave øvelsen. Sådan her virker den. Man stiller sig på 2 meters afstand, så vælger man en øvelse. De er opdelt i kategorier. Det kunne være knæ, ryg, skulderøvelse eller kredsløb, alt efter hvad man vil fokusere på. Lad os sige, at jeg snart skal på skitur, så jeg vil gerne have en knæøvelse. Og det kunne være sådan her. Her har jeg en instruktion til øvelsen, hvordan den skal udføres. Og så ligger der også en video, der forklarer, hvordan udførelsen bør være. Hvis jeg ikke står rigtigt i forhold til systemet, så kommer skærmen herop og indikerer, at jeg skal tilbage og stå på 2 meters afstand. Nu er jeg altså for tæt på. Sådan her. Og så forsvinder den. Når jeg er klar til at gå i gang, så trykker jeg på pilen, og så kommer selve øvelsen frem. Her skal jeg følge den blå pil i bunden af skærmen og træde fra side til side. Gentagelsen bliver talt i højre side. Og for at sikre, at udførelsen er rigtig, så nu kan jeg prøve at gøre det forkert, ved at lave noget tilt med hoften. Så kommer der en ikon frem, der viser mig, at jeg tilter lidt i hoften. Jeg er lidt skæv, og jeg skal have fokus på at være stabil i hoften. Nu laver jeg de sidste par gentagelser og gør øvelsen færdig. Således. Og her bagefter får jeg resultatorienteret feedback. Så den fortæller mig, hvad jeg skal gøre næste gang, for at blive endnu bedre til øvelsen. Jeg skal have fokus på, at hoften skal være lige, og jeg skal passe på, at fødderne skal blive på samme linje, og ikke gå frem og tilbage. Og så kan jeg også se mine gentagelser. De er farvekodet. De grønne, de var gode. De gule, ikke helt så gode. Det var Performance Trainer. Tak for jeres tid.